My name is Jordan Belfort. The year I turned 20. På film kan de mindste detaljer have stor betydning. En enkelt indstilling eller linje af dialog kan give film helt nye lag af mening. Hvad der på overfladen virker til at være ligegyldige valg, kan sige mere på få sekunder, end hvad andre film gør på flere timer. Et eksempel på en sådan sans for detaljer, det ses i den afsluttende scene af Martin Scorseses The Wolf of Wall Street. Her tager kameraet i filmens sidste sekunder en meget kort krantur, som ændrer hele filmens betydning. Imens en klient beskriver en kuglepen, så drukner hans stemme i lyden af klassisk musik. Før dette så har Scorsese på lydsiden udelukkende brugt pop- og rockmusik. Men hvorfor sker der så pludselig det her skift i musikkens stemning? Legal. Absolutely not. We were making more money than we knew what to do with. We don't work for you, man. You have my money taped to your boobs. Technically, you do work for me. What's wrong, Daddy? I det meste af den 3 timer lange film fokuseres der på hovedpersonen Belforts rigdom. Hans materielle goder, hans stoffer, hans kvinder osv. En rigdom han har anskaffet sig ved at snyde investoren. Dette er indtil FBI fanger ham, tager hans penge og sender ham i fængsel i 4 år. Men modsat til mange andre film, så kan man ikke sige, at han bliver passende straffet. Han bliver sendt til et luksusfængsel med tennisbaner, og han bliver løsladt før tid, hvor han fortsat tjener penge på at fortælle om hans kriminelle handlinger. Dette fører os tilbage til filmens sidste scene. De sidste sekunder af filmen kan ses som et film holder et spejl op til den seer. Kigger man på personerne, så sidder de på samme måde som folk i en biograf. Udover dette, så kan lyset fra noget, der godt kan være en projektør, ses skinne på toppen af deres hoveder. Det er let for seeren at give Jordan Belfort skylden for alle hans forfærdelige handlinger. Men den sidste scene kan ses som at Scorsese lægger skylden for hans gerninger ikke kun hos gerningsmanden, men også kulturen, der påskynder en sådan opførsel. I filmen siger Belfort til sin ansatte, oversat til dansk: alle personer jeg ringer til vil gerne være rige, og de vil gerne blive rige hurtigt. De vil gerne have noget, uden at give noget. Så selvom vi ser og føler os bedre end Belfort, fordi vi ikke snyder folk for penge, så er sandheden, at Belforts tricks ville ikke virke, hvis vi ikke alle sammen gik med en drøm om at blive rige uden at arbejde for det. Sandheden er, at vi alle sammen i nogen grad gerne vil være ligesom ham. Scorsese udpeger altså også seere for at have brugt de sidste 3 timer på at feste sammen med Belfort. Det er jo klart, at han ikke bliver straffet til sidst, når vi elsker alt, hvad han gør, og vi har brugt 3 timer på at leve ligesom ham. Entry. That's it.